Jeg ved ikke, om jeg kommer til at fortryde det her. Men jeg har hørt en legende om et Roblox-spil, der bliver mere og mere uhyggeligt, jo længere tid du spiller det. Og det er sgu tilsyneladende, hvad det? Funny Tale. Og indtil videre lyder det da i hvert fald ikke særlig uhyggeligt ud, eller ser særlig uhyggeligt. Men hvis legenden er sand, så handler det om at spille det mere og mere, og så bliver det mere og mere uhyggeligt. Men lad os se, hvad Bunny Tail kan give. Åh, jeg er bare søde kaniner. Vær hilset! Mange tak for velkomsten, Kong Kanin. Kong Kanin, det er et godt navn. Vi har alle sammen tålmodigt ventet på din ankomst. Okay, de har ventet på mig simpelthen. Som du kan se, er vores by Dreamville truet af at falde. Jeg har ikke set noget som helst overhovedet, men okay, lad os fortsætte. Hvad var det for en lyd? Der var en eller anden, der sagde... Her fordi vores indbyggere er triste. Og det gør, at skyen, som vores by ligger ovenpå, har lyst til at forlade os. Kun du kan genoprette den glæde, der er i vores by. Og vi håber, du kan hjælpe os. Yes, I skal bare se en masse Værsinger-videoer, og skal I nok blive glade i hvert fald, tror jeg. Eller, også bliver endnu mere triste. Derudover så står vi overhovedet slet ikke udenfor, fordi at halvdelen af mit borg lige er faldet ned af skyen. Det er garanteret derfor, ikke også, Kong Kanin? Nå, men du må godt være at gå nu. Kom i gang. Ja, okay, undskyld. Ja, undskyld, Kong Kanin. Der er vi her. What the hell? Det så jeg udmærket godt, det der. Der står han og fejrer. Der var en eller anden, der lå her oven i et eller andet jordbærmarmelade, og så blev trukket væk. Det var faktisk lidt uhyggeligt. Hvorfor er ham der glad? Hvorfor er du glad over det, der lige skete der, eller hvad? Men her, der er en, der er ked af det. Hallo? Vær sød at være ked af glad igen. Hjælp mig, jeg kan ikke finde mine briller. Ved du hvad, jeg skal nok hjælpe dig. Jeg arbejdede henne i haven tidligere, hen ved hækken, og så må jeg have tabt den. Okay, ved du hvad, Max, jeg skal nok sørge for, at du bliver glad. Jeg vil rigtig gerne gøre det selv, men jeg kan simpelthen ikke se noget. Vil du gerne hjælpe mig? Ja, Max, jeg har sagt 2 gange nu. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg skal nok hjælpe dig, okay? Så hvor var det hen ved hækken? Hvor er der en hæk? Nej, er det helt... okay, så kan man simpelthen se, hvilke opgaver det er, vi skal klare for at gøre dem glade her. Og der... Hvad laver du deroppe? Er du sådan en Spider-Man-kanin eller sådan noget? Er du sådan en Spider-kanin i stedet for en Spider-Man-kanin? Hvor er hækken? Okay. Huh? Hallo? Det så jeg godt, det der. Hey, hvis du også så det, så skriv lige en kommentar med en kanin-emoji. Du er muligt være den eneste, der så det. Der er også en, der er trist der. En kæmpe gulerod, mand. Skal der bare give nogle kaniner en gulerod, så er de sgu da glade. Hvorfor kan vi ikke snakke med ham her og så spørge, hvorfor han er glad? Okay. Det kan vi så godt. Jeg glår dig på. Okay, han er så lyder ikke så glad. Og desuden så er jeg lidt bekymret, fordi det var ligner lidt, det var ham, der skød ham der før. Nu lovede jeg sådan set Max at finde de der briller der hen ved en hæk, og jeg kan så ikke rigtig se nogen hæk indtil videre. Men Max, er det her hækken? Det må det jo så næsten være. Okay, det er faktisk en ret stor hæk. Jeg kan godt forstå, at du har tabt dine solbriller herinde. Det er jo sådan en hel labyrint nærmest. Og så skal jeg finde din... Jeg bliver ved med at sige solbriller. Skal jeg finde dine briller herinde? Der er brillerne! Så... Wow! Hvorfor var der en kniv der, lige sekundet efter brillerne kom? Kunne jeg samle kniven op? Oh my god, what the... jeg ved, jeg aner ikke, hvor jeg er henne nu. Jeg har fuldstændig mistet orientering. Okay, her er der udgang. Det var jeg slet ikke klar på. Det synes jeg ikke var særlig fedt, det der. Her, Max, tag dine solbriller, og så lad mig smutte. Altså, ja. Tusind tak, fordi du hjælper mig. Nu kan jeg se. Yes, og så er du glad? Ja, yeah. Max er glad. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at hjælpe de andre, hvis det er nogle af de samme slags opgaver, eller sker det samme undervejs. Men hvad med sådan en lille sød kaninfyr her? Hvad kan jeg hjælpe dig med, Alex? Jeg har mistet min legetøjskanin. Jeg gik en tur med mine forældre hen i skoven tidligere, og så tabte jeg den. Kan du ikke please finde den til mig? Jeg må ikke selv gå ud i skoven alene. Hvorfor må du egentlig ikke det, Alex? Okay, det gider du ikke svare på. Ja, men så går jeg ud i skoven alene og prøver at finde din legetøjskanin. Måske kan jeg se den herfra. Okay, lad os gå ud i skoven her og lede efter en legetøjskanin. Jeg har fundet legetøjskanin! Let's go! Sådan der. Han kom bare... Splat! Okay. Det ved jeg ikke, hvad det betyder eller indebærer. Vi går hen, så afleverer vi legetøjskaninen til Alex. Alex! Legetøjskaninen! Du fandt den! Tusind tak! Det var så lidt, Alex. Værsgo. Så er du også glad? Kendt perfekt, mand. Prøv at se. Jeg har allerede klaret 2 opgaver af alle de her opgaver her. Hvor er det genialt. Hvor er Margaret? Jeg kunne godt tænke mig Margaret, fordi hun har stjerner bag sig. Det ser cool ud.
Ja, det her er i hvert fald det eneste sted, hvor der er nogen stjerner bag sig. Mærk, Marco, det er dig, der har brug for hjælp her. Hvorfor er der ikke nogen, der køber mine ting? Åh, hej, er du her for at hjælpe mig? Åh, hvor sød at hænge tre plakater op for mig rundt i byen. Det kan være, det får folk til at komme hen og købe nogle ting. Yes, det skal jeg nok gøre for dig. Jeg ved bare ikke lige, hvor jeg skal jeg kan ikke selv vælge, hvor jeg skal sætte dem op. Der. En plakat der. Sådan. Månerstjerner. Åbn nu. Kom og køb hen hos Margaret. Også herovre. Hvad har vi? Ej, Alex, flyt dig lige. Du kan ikke bare stå der, hvor jeg står. Står i vejen for mig. Sådan der. Genialt. Og hvor skal den sidste plakat så være? Den skal da selvfølgelig være lige her, når man kommer hjem fra skoven. Så kan man lige klikke der. Genialt. Margaret. Jeg har gjort det. Jeg har klaret opgaven for dig. Okay, Margaret. Åh, tusind så. Hvorfor blev der helt mørkt, Margaret? Nej, shit! Hvorfor står ham der bag mig? Åh, tusind tak. Lad os se, om det får nogle flere kunder. Åh, prøv at se, det virker. Der er allerede vores første kunde. Ja, tak. Jeg vendte mig om lige før, og så kiggede på ham. Jeg så altså ikke så rart ud til at starte, men jeg er ikke sikker på, om du vil sælge noget til ham, Margaret. Okay, I må bare hygge jer. Jeg går hen og hjælper kaninen heroppe. Åh, ja. Hallo? Hey. Hjælp! Jeg var ved at klatre herop, og nu sidder jeg fast. Det er sandt en stige for at få mig ned. Yes, jeg ved lige, hvor der er en stige. Sådan der. No problem, Marker. Sådan der. Åh, tusind tak. Nu kan jeg klatre ned. Ja, var det godt, Jack. Godt, du kom ned. Genialt, Jack. Så pas på, når du klatrer op en anden gang også, Jack. Og lad os se, hvor mange opgaver vi har klaret. Lige nu så går jeg og forventer, at der sker et eller andet uhyggeligt eller creepy, hver eneste gang, jeg har hjulpet en eller anden. Fordi det er sådan, jeg har det, at det jeg har oplevet. Men altså, Benny, hvad kan vi hjælpe dig? Min guldrør er væk. Den var på pladen i går, hvor den blev af. Og så hjælp mig med at finde den. Det kan jeg godt, Benny. Bare rolig. Benny. Jeg har lige den perfekte guldrød til dig, og det er den her lige her. Sådan der. Her, Benny, der er guldrøden. Åh, tusind tak. Her er den mønt. Åh. Nice. Jeg har fået en mønt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den mønt til indtil videre. Det kan være, der er måske nogle af de her, eller dem her, der skal bruge en mønt. Hey, kan jeg hjælpe dig med din opgave for en mønt? Ved du hvad, sidder og hjælper? Mit hus er fyldt af røg. Røgen kommer ned af min skorsten, så jeg kan ikke gå derind. Okay, det er altså ikke sådan, en skorsten fungerer. Det plejer min at komme ud derfra. Please find ud af, hvad der sker, og så stop det. Okay. Ja, det skal jeg nok. Lad os se. Det er jo så der, din skorsten er. Og det er jo så der, der er en blæser. Der blæser alt hen i din skorsten. Og det er jo så der, jeg skal op og trykke på den knap, højst sandsynligt, for at stoppe den blæser, der er deroppe. Tingene ser sådan lidt mærkeligt ud, altså i forhold til, at der er en dør og sådan noget deroppe. Det er mærkeligt sted, det her. Kan jeg klatre på det her? Heroppe måske, og heroppe. Øj, det kan jeg faktisk. Det kan jeg da godt. Øj, så nu kommer oppemesteren frem i mig. Men jeg kan ikke få lov til at hoppe herover. Jeg kan ikke komme videre herfra. Okay, så må jeg prøve en anden vej. Herfra muligvis også mindst lige så godt. Yes, øj, sådan der op her. Ja. Så nu er den her. Det er genialt. Og tryk på knappen. Sådan der. Så er blæseren stoppet. Perfekt. Så er der ikke længere røg i huset. Oj, Jesus. Oh my god. Harry, så du det? Åh, du tak for din hjælp. Harry, jeg bliver nødt til at undersøge, hvad i alverden der... Hvem, eller hvad i alverden... Oh god. Okay, ja. Der sker hele tiden noget, jeg ikke regner med, hvis jeg skal være helt ærlig. Så. Men lad mig hjælpe dig her, Ava. Hej. Ja, jeg var i gang med at lave en ret. Og jeg skal bruge 5 gulerødder, men det er alt for dyrt henne i butikken. Okay, så går du ud i skoven og sådan noget og find den. Kan du please finde 5 gulerødder til mig og give mig dem? Okay, jeg kan også gå ud i skoven og finde den til dig. Så der er en gulerød her, en gulerød der. Det er 2 gulerødder ud af 5. Og det betyder, at der nu er 3 gulerødder tilbage. Det er det, vi kalder quick math. Sådan her, og 4, 3, og sådan allersidste gulerød her. Plop. Sådan der. Så er der en allersidste guldrød her. Ava, værsgo. 5 guldrød. Åh, tusind tak. Nu kan jeg lave min ret. Og hvilken slags er det der, du ikke bruger for at vide? Det er bare sådan, det er ikke noget specielt. Det er meget normalt ret, altså. Ja, det er jo det rart i. Den ser da meget normalt ud. Er det meningen, jeg skal drikke den, eller hvad? Måske senere. Jeg vil nødigt tage dine ting fra dig. Det skal du have lov til at have dig selv. I mellemtiden vil jeg lige hjælpe ham her. Min planter vil ikke gro. Jeg ved ikke, hvorfor. Altså, jeg har ikke givet dem vand, men altså, det tror jeg altså heller ikke er vigtigt. Og Bob, det tror jeg er ret vigtigt, at dine planter de får vand, ellers så ved de ikke, hvordan de skal gro, altså. Jeg kan vel bruge at give dem noget vand. Jeg mener, jeg efterlod min vandkande inde i parken, mens jeg brugte den til yoga. Kan du ikke lige hente den for mig? Jo, okay. Det gør jeg. Jeg henter lige... der står selvfølgelig lige sådan en grydret i...
Hvad var det, der var nede i gryderetten? Ava. Nu henter jeg den her vandkande her. Men den vandkande her, jeg skal eddermame ikke have noget gryderet. Det kan du godt glemme alt om, Ava. Ja, den her gryderet, den får lov til at beholde for dig selv. Jeg kan også se, der er en blå kanin nede i. Kanibalkanin. Bob, eller hvad du hedder. Jo, Bob. Jeg har fundet en vandkande til dig. Sådan der. Nu kan jeg endelig vande tingene. Så er der en godt vandet. Ja, rigtig godt vandet. Wow, det virkede. Tusind tak. Jamen, det var så lidt. Hvor så mange gulerødder der så er nu lige pludselig, mand. Hold da op. Det er faktisk rigtig mange gulerødder. Hvem er der overhovedet tilbage, vi kan hjælpe? Altså, jeg må da snart klare alle opgaver her i byen. Jeg hedder en glad kanin der. Der er en glad kanin der. Der er en glad kanin der. Der er lige akkurat kun Joe tilbage. Og det er ham, der står... Hvor står... Det er faktisk ham, der står lige her. Ja, der kan man bare se. Mit hus er syg. Jeg har ikke nok penge til at købe den der gulerødskage, der gør, at huset får det bedre. Kunne du finde en mønt og købe en gulerødskage? Ved du hvad, Joe? Jeg har allerede fundet en mønt. Men problemet er lidt... Jeg ved ikke, hvor jeg skal købe en gulerødskage. Benny, sælger du gulerød? Nej, vent. Der er der en butik mere herhenne. Der er der hende her. Der den eneste, der er glad i byen. Gulerødder, gulerødssuppe, gulerødsmuffins og gulerødskage. $1. Jeg vil gerne købe en gulerødskage. Jeg kan se, du har $1. Kunne du tænke dig at købe en gulerødskage? Det kunne jeg da i hvert fald, Sarah, the shopkeeper. Ja, den er forgift. Nej, det her er en gulerødskage. Nyd den. Tak. Jeg ved ikke, hvad... salen, jeg har ikke hørt. Nå. Værsgo, Joe. Her er gulerødskagen. Ja, jeg giver den til mit hus lige med det samme. Tusind tak. Mit hus er det allerede meget bedre. Og det var da super godt. Wow, du gjorde det! Det er kong Kanin, der snakker til mig. Jeg ved ikke lige, hvor henne fra, men han snakker bare til mig. Mød mig op i borgen for en belønning. Okay. Alright, kong Kanin. Eller skulle man kalde dig kong Gulerod? Okay, I smiler bare høfligt, I griner, ikke? Hvad har du af belønning til mig? Stort tillykke! Du har reddet byen! Desværre, så kan du ikke få lov til at gå. Er det ikke bare en skam? Vi ved, at du ved. Nu er jeg ikke helt sikker på, om jeg ved, hvad det er, jeg ved, som de ved, jeg ved. Men kong Kanin, hvad er det, du mener, at det er, jeg ved, som du ved, jeg ved? Sandheden bag den her by. Din nysgerrighed. Er din forbandelse. Jeg har ikke overhovedet slet ikke været nysgerrig. Jeg har kun været hjælpsom. Jeg er faktisk... Oh my god! Godnat! Hvorfor er der en nedtælling? Hvorfor er der en nedtælling deroppe? Oh my god, okay. Ja, der lå et eller andet, der var død der før. Okay, hvorfor er der et kaninhoved oppe? Oh my god, det er den der... What? Du chopper i et eller andet? Igen, hvad er det, det tæller ned til? Hvad? Og der stabber et eller andet kanin. Ej, det er jo endda svært at se. Hvad er der sket her? Han er bare faldet ned. Sarah, hun også. Oh my god. Hun er da ikke... Er det alle kaninens beboere? Jeg kæmper mig bag det her træ. Jeg kæmper mig bag det her træ. Det sker, så skal alt nok gå. Eller hvad? Okay, jeg har bare gået langt væk nu. Der er 3 sekunder tilbage. 2. 1. Oh my god, der... hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad er det for en lyd? Nej, det er mig! Nej! Hvorfor blev... Nej!